Der skal køres mere på. Altså, der er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg flere gange har sagt, at målsætningen må være, at vi i gennemsnit har 6.000 tilskuere, og den målsætning, den vil jeg ikke kunne komme med, den holder jeg fast i, og det mener jeg, at Horsens som by skal kunne bære. Men jeg er også bekendt med, at det betyder selvfølgelig, at vi leverer nogle gode sportslige resultater. Fordi det er jo det, folk vil gerne komme og se nogle et succeshold og nogle succesfulde oplevelser og se nogle spændende kampe. Det har vi præsteret i de første 5 kampe, hvor vi ligger på en flot tredjeplads, så det er absolut det, jeg håber på. Nej, men jeg tror, der er flere årsager. Altså, vi har nogle rigtig dygtige spillere, og nogle af spillerne sidste år, de var skadet, hvor vi havde nogle problemer rent skadesmæssigt, og trak store vækster på nogle af de spillere, vi havde. De er blevet friske, og så har vi fået tilgang nogle rigtig dygtige spillere. Der kommer flere tilskuere på Kasse Arena, og det er jo de tilskuere, der ikke kommer på lørdag, de jo laver sig over, at de er blevet hjemme eller taget i sommerhus, fordi der kommer en rigtig, rigtig god stemning, og vi skal møde Danmarks PT absolut stærkeste hold, som har spillet Champions League, og det er i sig selv en oplevelse at se et hold med sådan en stor bredde, og den måde, de spiller fodbold på. Og de matcher godt til AC Horsens. Vi har altid spillet nogle tæt kampe mod dem, og vi skal ikke glemme, at vi også slog dem i pokalen det sidste efterår. Jamen, helt sikkert. Det er jo klassehold, vi møder. Godt nok fik de lille slag i tuden her i deres kvalifikation til Champions League. Så det viser også, at det er et hold, der er til at såre, som måske ikke helt har de samme procenter som sidste år. Men uden tvivl stadigvæk Danmarks bedste hold, så vi skal ramme vores maksimale, hvis vi skal have point. Det er helt sikkert. Vi ved godt, at vi skal op mod et rigtig dygtigt fodboldhold, og det bedste hold i Danmark, men vi plejer at spille nogle tætte kampe med dem, og jeg synes, vi har lagt på. Og så jeg forventer, at vi spiller en rigtig, rigtig tæt kamp herinde. Vi skal jo gribe det fornuftige anden jo, ikke? Og sæsonen er ung, ikke? Så vi skal jo også tænke på, at vi skal forsvare, selvom vi gerne vil ud over stepperne. Men ja, hvis vi griber tingene fornuftige anden og alle kloge, så er jeg sikker på, at der er mulighed for os for point mod FCK.